Jeg hedder Lise Østergaard, og jeg er administrerende direktør for A3 Danmark. Hej, jeg hedder Jan Kokborg. Jeg er teknisk chef her på A3 Danmark. Mit navn er Ole Balser, jeg er administrerende direktør for Weber her i Danmark. Vi producerer pålæg til det danske marked, og derudover har vi også pepperoni-forretning primært til det engelske marked. Før vi købte den nye Weber-linje, der havde vi kapacitetsproblemer. Vi havde 2 gamle linjer, som havde lav oppetid, lav effektivitet. Vi brugte dobbelt så mange folk på linjerne. På de 2 gamle linjer, der havde vi 4 mand per linje. Det vil sige 8 mand til at operere. Vi fik færre pakker ud af de 2 linjer samlet. Jeg har fået frigjort plads i produktionen, så jeg rent faktisk også kan i fremtiden investere i en linje mere, hvis det skulle blive nødvendigt. Vi talte med Weber i omkring 2 år, før vi aktuelt modtog den nye linje. Alt fra hvilke produkter vi skulle køre på linjen, hvad for nogle applikationer der skulle køres, og vi kom frem til, at den nuværende linje var den mest fleksible, vi kunne få. Vi kunne både valgte en bond-loaded løsning og en picker-loaded løsning. Vi valgte pickeren, fordi for fremtiden så kan vi lave flere specielle applikationer med en fleksibel løsning. Det er unikt ved den linje her. Selve linjen er designet og fremstillet til en måde til at tage imod de her helmuskelprodukter. De helmuskelprodukter kommer i forskellige længde, i forskellige dimensioner. Og via vores scannerteknologi kan vi simpelthen scanne hver produkt og veje hver produkt, som går ind i sliceren. For efterfølgende sliceren kan tage hånd om hver produkt i forbindelse med, at den kan lave hver eneste portion sådan, at vi får den rigtige vægt. Og får så meget som overhovedet muligt af produktet ned i pakken. Vi er en traditionsbunden virksomhed, men vi er nødt til at kigge ind i effektivisering og fornyelse hele tiden. Og derfor så kontaktede vi Weber i forhold til at lave en ny, effektiv løsning sammen med os. I denne løsning har vi valgt en trehovedet picker som en ilæggerløsning. Det minimerer tomme pakker, og det giver den højeste fleksibilitet på linjen, så kunden kan i fremtiden sikre sig, at kan loade alle de forskellige produkter, som markedet nu kræver. Efter vores trehovedet picker har vi valgt et sorteringssystem, inline-system, som gør, at vi frasorterer eventuelle tompakker, vi frasorterer pakker, som skal tilbage til reinspektion, og vi sørger for alle de downstream, at der altid er gode pakker ned til vores kartoneringssystem. Så i forbindelse med fremstilling af den nye linje, dimensionering af den nye linje, blev vores fokus flyttet over på en eksisterende linje, hvor de havde en gammel thermoformer. Både til vores kunder og forbrugere havde vi brug for en anden emballageløsning. Det var for at møde et bedre prispunkt i markedet, men også samtidig af miljøhensyn og reducere plastik. Vi bestemte os for, efter A3 valgte os, at skifte den ud med en Weber thermoformer af ny technology. Det betyder nu i dag, at vi har en slicer og en loader med gammel technology og en dybtrækker med ny technology. Samarbejdet med Weber har været rigtig godt. De har en masse ekspertise og know-how i forhold til at bygge en hel linjeløsning, som hjælper os hver dag i produktionen. Stod vi i en situation, hvor vi skulle investere i en linje mere, vil vi selvfølgelig spørge Weber igen. Fordi serviceniveauet og supporten fra Weber har været rigtig, rigtig god i den her sag, og det vil vi selvfølgelig gerne fortsætte med.